Første. Jeg hedder Anne Birgitte Lind, og jeg er uddannet på Skuespillerskolen ved Odense Teater i år 2000. Siden da har jeg arbejdet med film og tv og teater. Der kommer et lille udsnit af noget film, min showreel, som jeg vil vise jer nu. Nu skal vi herud til det her mystiske øde sted. EU har besluttet at oprette en specialenhed til bekæmpelse af grænseoverskridende og organiseret kriminalitet. De har spurgt, om jeg vil være chef. Det er noget, du rigtig gerne vil, ikke? Ja. Så synes jeg, du skal sige ja. Er du sikker? Ja. Hvad kan du skide godt lide? Hvad jeg skide godt kan lide? Ja. Jeg hader den slags spørgsmål, fordi jeg er gravid med Erland. Har du været utro, Erland? Ja. Altså, nu skal du høre her. Jeg er gift med den her skønne kvinde her, ikke? Og vi har valgt at gøre tingene lidt anderledes. Og nu er jeg så gravid med Erland, og Jytte er gravid med Krumme. Fik du den? Jeg tror det. There was no paper, so they carved a message in stone. Der er 1000 ting, jeg skide godt kan lide. And both were thrilled. Du må ikke komme nærmere, skat. Hallo? Hvem er du? Hvem er du? Så sig dog noget for helvede! Hvad sker der, Claudia? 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 Hvordan lyder det, når du kommer? Fantastisk middag. Er det dig selv, der har kogt den ko? Skulle du stikke den, ikke? Jeg har stikket med en lighter. Perfekt. Jeg kan sindssygt godt lide at vinterbade, for eksempel. With kids and wives.